Jeg vidste ikke helt, hvad jeg skulle studere, så jeg gik på UG, og ja, der faldt jeg simpelthen over kort- og landmålingsteknikeruddannelsen, efter jeg havde været ja, hundredvis af uddannelser igennem. Og den fangede mig virkelig meget, fordi at, det var både ude- og indenjob, og det var et gammelt håndværk, hvor man bruger super ny teknologi. Jeg er meget teknisk anlagt, så derfor så fangede det mig. Vi prøver ligesom at fange dem, der sådan er glade for at være ude i naturen. Det, som vi ellers prøver at fange, det er folk, der sådan godt vil se de her teoretiske ting, vi sidder og arbejder med på computeren. Se det faktisk ude i virkeligheden i målestoksforholdet en til en. Fordi så ser vi ligesom, hvad det er, vi har siddet og designet og tegnet op i klasseværelset typisk. Vi har næsten lige målt en gård op i Nørrebro, hvor vi skulle lave en situationsplan. Og det var super, super fed opgave, fordi at der var en hel masse udfordringer ved den opmåling. I og med, at man ikke rigtig kunne etablere fikspunkter hele vejen rundt om. Og så var der en bakke, hvor vi skulle lave terrænpunkter inde i, som var også lidt udfordring i. Vi ser stigende behov for, at vi får nogle kort- og landmålingsteknikere, som er gode til at håndtere de her forskellige geografiske data og kan dokumentere, hvad det er, der sker. Blandt andet ude på de byggepladser, og også hjemme i fru Jensens baghave, hvis hun skal bygge et nyt drivhus for eksempel.